Men jeg er da glad på Frederik Fetterlejens vegne. Jeg synes da, det er fint, at han får lov til at spille sig varm. Det var jo en kedelig lodtrækning. Havde Daniel Vasek valgt at spille 100%, så tror jeg, det var blevet meget, meget svært for Fetterlejen at vinde den her kamp. Så på den anden side, når Frederik Fetterlejen har overlevet sådan en modstander, hvis han da gør det, så ligger lodtrækningen jo meget godt for ham. Ja, endnu en gang Fetterlejens. Ja, hvad skal man kalde det? Akrobatik. Ja, det er godt ord. Tilsat lidt turbo. Daniel Vasek saver bagud 2-5 i tredje afgørende sæt. Skal holde sin sav, hvis han vil blive i kampen. Men det kan selvfølgelig være, at taxaen holder parat uden for KB-hallen. Parat til at køre ham til lufthavnen, så han kan komme videre til St. Petersborg og få trænet nogle dage. Det ser ud som om, han i hvert fald mentalt har været i Rusland de sidste par timer. Den er ude, den der. Og Craven er også inde og overrule den. Fuldstændig korrekt. Tydeligt ude. 0-15. Og 0-30. Så er der to bolde hjem. For Frederik Fetterlein. To bolde fra en anden rundekamp mod Philip de Wulf. Og så er vi fremme med en matchbold på en flot forhåndsreturnering. Er det en matchbold? Er det 3 af slagsen? Ah, den blev lidt kort. Varseks returnering. Fetterlein kunne ikke nå frem til den. Overlever i første omgang. Gør tjekken. Men altså stadigvæk 2 matchbold til Frederik Fetterlein. Fetterlein bringer sig i anden runde med en sejr på 6-2, 6-7 og 6-2 over verdens nummer 46, Daniel Vasek, som vi var inde på et mange gange, havde tankerne et helt andet sted end her i KB-hallen. Men alligevel god sejr for Fetterlein, fordi den indbringer ham nogle bonuspoint til verdensranglisten, og den bringer ham i anden runde til revanchekamp mod Philip de Wulf fra Belgien. Jamen, det kan ikke være bedre for Fetterlein. Han skal heller ikke være bekymret om Vaseks motiver for at smide den her match. Det bliver ligegyldigt. Frederik Fetterlein viste, at han var den mest sultne på denne aften, og så er det også fint nok, at han går hen og vinder. Og han kan bestemt bruge det som et godt afsæt, ikke mindst fordi, at nu er Arnold Pötzsch jo altså væk fra toppen af turneringen. Så nu ligger det meget godt for Ken Carlsen deroppe, og ved, at Frederik Fetterlein måske værst spiller nede i bunden, så ser det altså pludselig enormt positivt ud af dansk tennis. Frederik, det her det var en af de mere mystiske tenniskampe, vi har set her i Copenhagen Open. Vinder soleklart første sæt, tiebreak i andet sæt, og så soleklart tredje sæt. Hvad er det, der sker derinde? Jo, men altså, som med en spiller som Daniel Vasek, så nu har jeg set nogle spil her de sidste uger, så er det jo utroligt svært at få noget rytme. Han er sådan en spiller, når han spiller i medgang, så går det utroligt godt, og når han får lidt modgang, så begynder han med det der, og begynder at hugge bold til bolden alt, hvad han kan. Og jeg var ikke overrasket over, at det ville ske. Jeg tænkte bare, nu bliver jeg nødt til at prøve at bevare roen og se, hvad der sker, fordi jeg ved, at han laver de der partier, hvor han står og hugger den ud i hegnet, så det var lidt mærkeligt. Men det er ikke svært at bevare koncentrationen mod en mand, der ser ud som om, han har sine tanker alle mulige andre steder? Jo, som sagt, altså, nu har jeg set ham spille så meget, og jeg ved, at hver eneste kamp spiller han på samme måde. Han tager sin egen serv, og så begynder han at stå og hugge den ud i hegnet.
Og så er det også svært for modstanderen, for man ved ikke helt, hvor han har ham henne. Han saver lige hårdt på både første og anden serv. Det er ligesom sådan en spiller, hvor alt kan ske, så jeg synes, det er utroligt svært. Jeg vidste inden kampen, at det vigtigste for mig, det var at bevare roen, selvom jeg tabte andet sæt. Ikke begynder at hisse mig op, fordi han hiver sit spil utrolig meget op, hvis man kan se, hvor modstanderen han er nede. Og det prøvede jeg så, det synes jeg gik perfekt i dag. Det er selvfølgelig altid rart at slå nummer 46 i verden. Og det er selvfølgelig også rart at være i anden runde, men hvad kan du bruge sådan en sejr til? Jeg kan bruge den utrolig meget. Det er en utrolig vigtig kamp. Som sagt, sådan nogle spillere der, som er svære at slå. Nu har jeg spillet godt her på det sidste, og det er aldrig let at komme hjem og præstere noget godt på hjemmebane. Og jeg synes specielt min serv fungerede optimalt 100% i dag. Min returnering fungerede også fint, så altså, jeg er jo 100% tilfreds med den her kamp. Jeg vidste, det ville blive en mærkelig kamp, og mere der ikke sidste, jeg er utrolig glad for, at jeg vandt. Det var så alt for i aften. Vi er tilbage i morgenaften samme tid, altså kl. 22.35, hvor begge danske æser skal i kamp. Først skal vi se Kenneth Carlsen mod spanieren Thomas Carbonell, og derefter gælder det så Frederik Vetterlein mod belgiske Philippe De Wulff. Så er der kickstart på DR1. Ja, kickstart er navnet på vores nye Superliga-program, der får du den totale dækning med interviews, reportager, og så har vi hele tiden nyt fra England. Og det sørger jeg for med dugfriske reportager hver uge. Rent bord, alle kampe, kick, søndag 18.50. Her er Anders Johansens tur i skoven for at finde kortfilm. I en af filmene blandes oldtid, vikingetid og nutid sammen, og det er ikke for svage sjæle, så er der advaret. Velkommen til Du På, og velkommen i det grønne. Herude i Guds grønne natur er nemlig gemt 3 videobånd med underlige film fra seerne. Og selvom det er mig selv og kameraholdet, der har gemt videoerne, så vil jeg lige om lidt lade som om, at jeg ikke aner, hvor de er henne. Og så lad det være op til jer ude ved skærmen at lede mig frem til videoerne. Og hvordan kan man så være med til det? Jo, I har sikkert alle sammen hørt om det forsøg, der kører i øjeblikket, hvor hen ved 1100 danskere i 14 forskellige kommuner har fået en stregkode i panden, som de så kan bruge som sygesikringsbevis og dankort og i bussen og alle mulige steder. Det er nu jer stregkode danskere, der kan være med til at styre mig. Hvis I går hen til skærmen og gør sådan, så kan I være med til at bestemme, hvilken retning jeg skal gå. Det sendes man direkte via satellit og så ind på en til lejligheden indopereret pacemaker. Og er I klar? Værsgo, find videobåndet! Ja, det går fint! Ja. Hov, nu har jeg sørme fået øje på båndet, altså. Så går vi så hen og finder det.